Mine damer og herrer, her præsenterer vi stolt. Eller bedre. Jeg kan ikke vise noget her. Yeah. Ooh, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah. It's the moon of tree. Yeah, yeah, I get it how night dream. Yeah, yeah, I get enough, enough. I get enough, enough. I love you, baby. Okay, så har jeg opvarmet. Her kommer min rigtige. Yeah. For hvis jeg skrev dig en sang, vil du så være her endnu. Men du ville kun have mig på grund af, at jeg var berømt. Men du er min bedste ven, lige meget om jeg er berømt eller ej. Og jeg skal nok fortælle dig det en dag, men ikke i dag. Nej.